Så er det blevet tid til verdens vildeste forhindringsbane. Og i år er det en kold fornøjelse. Det er nemlig blevet frostklar vinter i Wipeoutland. 24 frygtløse skandinaver, 8 danskere, 8 svenskere og 8 nordmænd kaster sig ud i vilde stunts for at overvinde hinanden og deres egne grænser. De fleste ryger ud i kulden. Kun ved at stå fast og have is i maven vil det lykkes at vinde Vinter Wipeout. Velkommen til Vinter Wipeout. Mit navn, det er Uffe Holm. Godt at se jer alle sammen. Ved min side som altid sidder manden med Sveriges længste overkrop, mine damer og herrer, Martin Vels. Ja, jeg sidder jo ikke på nogen stol, jeg sidder direkte ned på jorden. Men nu skal det jo ikke handle om mig og min lange overkrop hele tiden. Vi skal også i gang med dagens program. 8 svenskere, 8 nordmænd og 8 danskere er klar til at indtage banen. Han er helt skør. Og dernede, der står Anne Kejser, og hun er altså på toppen, det må man sige. Anne, hvad sker der dernede? Hvad laver hun? Ja, jamen altså, I sparer jo altid til den her bane her, ikke? Så jeg har faktisk besluttet mig for at gennemgå den selv. Og det har jeg gjort nu. Der var lige en dør herhen, en af de blå døre, der bandt en lille smule. Men ellers så er banen faktisk klar nu. Altså en dame, der kan håndtere sådan en svenskenold der, det er lige mig. Ja, det kunne jeg godt forestille mig. Nå, nok snak om det. Nu skal vi i gang med første deltager. Her kommer kænguruen! Det har jo aldrig været en kænguru, det er jo en mus. Skal vi ikke lige tage et kig på den rigtige, Brian? Jamen dog, hej Brian. Goddag. Det er dejligt at se dig, Brian. Men hvorfor lige en kænguru? Det var det, jeg synes var sjovest. Men hvorfor så vælge en kænguru, der ikke rigtig ligner en kænguru? Jamen, det ved jeg ikke. Jeg synes, det ligner meget godt en kænguru. Den er bare grå. Så fik vi sendt kænguruen Brian afsted. Og første forhindring i dag er snemændene, og nogle af dem, de vipper. Sådan der! Kan kænguruer egentlig svømme? Det er jo en fed mus. Ja, det er jo en rotte. Det er på en rotte, ikke? Så er det knaldhytten, og her skal vi først forbi den roterende mølle. Så er der lige en vaskebalje, 2 døre og en lille hund, der skal passeres. Yes, og Brian har faktisk noget for pengene her. Og jeg vil lige sige, at det var godt, døren ikke knækkede der, var. Ja, der var god tyngde. Der er godt fart på ham der, du. Ja, ned i vandet. Først på hunden. Og døren. Igen, sådan der. Og det er som om, at det der joggesæt... Er det et joggesæt? Nej. Det er blevet virkelig tungt af alt det vand. Ja. Han virker ikke så hurtigt mere. Men lige nu skal vores kænguru Brian op på løbebåndet, og så hen på de 4 store røde bolde. Han napper i hvert fald de første 2. 1, Lad os bare lade 2. Ej, det er lidt ret i. Han hopper 2 gange på 1. Det har vi aldrig set før. Man kan jo godt se, at han er en mus nu. Nej, det kan man godt se. Kan vi vide, om den grå kænguru er ved at se sort? Ja, så hopper kænguruen. Og så skal Brian ud på træstammerne. 2 styks skal passeres med en lille mølle i midten. Han er træt nu. Ja, over de 2 vippeplader. Ja, men han har ikke fået det. Au. Der røg nakken, du. Det gjorde en andertand, det der på kænguruen. Kom nu op og hop. Er det ikke det kænguru, de gør? Jeg tror lige, at kænguruen skal lige have en pause her nu. Jeg tror, han er træt af sig selv. Der er en, der skal til kiropraktor Man kan bagefter. sige, når folk ligger på ryggen i mere end 5 sekunder, så er det fordi, de skal have en pause. Ja, det er nok meget godt. Sådan der. Det er flot langt hop. Det er lige før, han hopper for langt. Ja, han er i hvert fald liggende i lang tid. Hvor er det godt. Jamen, god stil kører kænguruen her. Ja, må man sige. Og masser af fart på her. 6 minutter og 30 sekunder. Vi får så meget baghjul alle sammen. Hvad skal der på? Der skal ned på. Det forstår jeg overhovedet ikke. Nej, det gør jeg heller ikke. Men hun hedder i hvert fald Michelle, og så er hun bartender fra Randers. Så bliver jeg så klogere afsted med hende. Og der får vi skudt Michelle afsted. Ja, en har hun lidt vand i ørerne, eller hvad? En Randers tøs der med masser af gang i. Bum, så, Ej, den er også der skal du hoppe lidt længere, min pige, ikke? Ja, lige hen på midten. Det kan lade sig gøre, faktisk. Jeg kan faktisk meget godt lide det der ferskenfarvede outfit der. Jeg er helt pjattet med det. Det var sjovt, du lige siger det. Og det er så ikke... Ja, hun gør det faktisk helt rigtigt der, ikke? Hun tager et langt skridt ud, men hun er jo ikke langt nok. Nej, det er hun altså ikke. Nej. Det kan ikke, så smart teknik. Ikke lave nok til at komme under døren, kan du se her. Nej, og der koordinerer hun altså lidt forkert.
Altså, hvis det er smart tænkt, at hun vil under døren, men så... Den bedste fælding, vi har set af Fido. Ja, det er... Nogensinde, Det er Fido Greatest, vi ser her. Ja. Er der gal en fløjning? Ja, for kraftigt. Ja, hun er for kraftig, og det, hun siger. Ja. Det tror jeg. Jamen, det selv ikke er fantastisk. Det kan godt gå ind og blive godt. Lad os så se. Hvis hun hopper langt nok, så klarer hun alle 4. Lad os prøve en gang. Det er præcis det er langt nok, vel? Den er lige lidt tung i nummi, ikke? Ja, den er også lidt højere. Til gengæld lige en lille panda, der hun ligesom flyver. Ja. Nej, det er ikke panda. Panda, ja. Flot dyr, ikke? Det er lige Ensen, der skal med, ikke? Jeg har engang haft en panda. Nå, det går ikke så godt for vores dampbarn her. Man kan godt se på hendes tatoveringer, hun er svært ved at stå stille. Og der bing? Ja, det ser fint ud. Men det er ikke det, det skal handle om nu. Det skal handle om, at... Det har vi faktisk aldrig set før, det der. Nej. Altså, at man glider hele vejen ud i et stykke. Det har vi nu. Det har vi så nu. Men det er måske meget godt, fordi så er der ikke tid til at ligge og slappe af. Og det er med røvgevir, det hele kan jeg se. Jeg tror, det bliver en god tid. 3 minutter og 38 sekunder til Michelle. Tillykke med det. Sådan der. Sådan gør man det. Helt sikkert. Hvad er det, du siger, der skal på? Nar? Der skal en nap. Og det er ligesom bare fart på fuld ild. Giv den hele armene. Var det det, den fik derude? Jeg prøvede i hvert fald. Sådan der. Fuld ild. Det er sat ned med Randers. Det kan jeg godt sige til dig, du. Det er total Randers, det der. Ja, velkommen til Jylland. Vi skal have næste deltager på banen. Ja, hun er Nana. Hun er Nana. Nana. Det er jo ligesom at se mig danse det der. Og det er en smuk dans. Men prøv, for danser du sådan? For jeg er gammel solrødmester i Standard Latin. Standard Latin, det er der ikke noget, der hedder. Så har du ikke været i solrød, kan jeg høre. Nej, det har jeg helt klart ikke. Men Nana, hun står i hvert fald klar. Nana, hun er jo et musiker, og så bliver hun kaldt muletklatten. Hvad er det, der sker her? God fart på. Hvad gør man her? Nej. Det er også lige før, at det er unfair. Hun Det så ellers rigtig sødt ud, at hun giver den der et stort kram, ikke? Og vi klipper direkte til knaldhytten. Det gør vi nemlig. Og der bliver... Og lige en enkelt dør der. Der er meget godt fart helt der, hva'? Ja. Og der er masser af hvidt på min skærm nu. Det er der i hvert fald, og der er også en lille G-streng på. Og så er der så bliver Fido lige der kommer Fido igen. Så bliver du nakket. Så har du lært det, du. Læg dig. Det er til Fido. Nå. Op på løbebåndet, hvor mange bolde? 1, 2, Plask, siger det. Hurtigt videre til træstammerne. Hun er kommet op nu her, og... det er blevet min yndlings, det der. Den er fantastisk. Der bliver råbt af. Det kan være, at... Kom nu bare og kast dig afsted med en pil. At man har ramt lige på halebenet. Kan du huske det gang, man stod på skateboard der? Det gjorde. Så fik man lige smagen af B i hele mål. Det kan jeg så ikke huske. Nej. Så har du ikke faldet hårdt nok. Lad os så se en gang, om vi kan komme hele vejen over. Det er lidt farligt, fordi... Sådan der. Fantastisk. Og det betyder, at det er en god tid, mine damer og herrer. 3 minutter og 21 sekunder. Klart bedste tid indtil videre. Lad os lige komme ned og se, om der er noget energi tilbage i hende. Jeg er lige nede i klovn, men ved du hvad? Jeg er nødt til det fulde drag, og det var det vigtigste. Jeg synes virkelig, det var fedt. Men det er okay. Jeg er okay med det. Jeg er glad. Jeg er stolt. Wow! Jeg er glad. Og Nana er glad. Det er godt at høre. Vi har haft nogle svenskere og nogle nordmænd ude på banen i dag. Og skal vi ikke lige se, hvordan det er gået med dem? Ut med dem, men ind med køer! Tjek lige det der, Uffe. Det er konkurrencen, det der. Prøv at se det her. Og så Fido, værsgo. Ho. Så bliver det alvorligt. Ja, så kan du lære det, du. Okay, så er man dårlig. Hun ikke kan kravle op i trappen. Till norrmän och danskarna, ni kan kyssa min fluffiga svans. Ja, og det gør vi. Det håber vi at sætte lidt mere til. Wait, sorry, I have to do it again. Meget gerne. Yeah, is that okay? Jo, tak. Vi skal i gang med næste deltager fra Danmark, Kasper Bo. Og han sysler lidt med noget revy. Ja, det kan han jo ikke gøre for. Yes, Kasper Bo is in the house! Nu får Wipeout... Nu skal du ud på banen derude. Har du sådan et hemmeligt våben eller et eller andet? Ja, det har jeg faktisk. Hvis du lige vil træde lidt tilbage her, Anne, så ligger jeg mig lige ned et øjeblik. Det er bare med at åbne skuserne. Du siger revyskuespiller, eller hvad? Mit hemmelige våben, det er gas! Wipeout bliver min legeplads! Sluserne skal lukkes op! Gassen, den skal ud af krop! Og så har vi fået kæmpe baby på banen. Ja, eller hvad?
Eller professionel tospande. Til gengæld er der jo super... den gjorde den der. Men der er meget godt fart på den store baby der. Prøv lige at se det der strygebræt hernede der. Der er jo ikke noget bedre mand, der kan rime og så synge samtidig, hvor er det bare fedt, mand. Men så får man bare en masser af fart på, og det giver bonus, det der. Altså, er du klar, meget fart der på? Det er helt vildt. Det kommer under 1 minut, hvis han bliver ved sådan der. Hold farten oppe. Det er godt gået, Kasper Bo. Der blev det godt. Den blev jeg ved helt våd. 1, 2, og man kan holde. Nej, og så er der om at svømme afsted. Det er sådan en flot mand, ikke? Det er sådan en, man godt kunne tænke sig at få som bor her, ikke? Han så råber ind i hovedet der. Ja, jeg holder nogle taler og sådan noget. Ja, man er helt fantastisk. Lad os håbe, man slår sig rigtig meget her. Altså, god teknik med den salto der. Ja, og så er det over. Så er man det. Kom så. Lav saltoen. Det gjorde han. Hold da op. Det har vi ikke set før. Ej, så er man altså modig. Hvorfor får han ikke bare stået den koldbød, så han lander over på den anden, altså? Det er spild af tid, det der. Til gengæld så får vi ham op i en tid, der hedder 1 minut og 58 sekunder. Det er under 2 minutter. Det er rigtig fin tid. Jeg venter lige om lidt. Løb du tør for luft? Nej, jeg fik bare en astma lige nu. Heller ikke en anden ende? Heller ikke en anden ende. Det er jo en fantastisk tid. Altså, jeg tror, at Kasper Bo er stensikkert videre til andet heat. Vi har lige 4 deltagere tilbage, så lad os lige tage det roligt. Og vi skal have en omgang reklamer. Det skal vi nemlig. I skal blive hængende, fordi så kan I faktisk møde sådan en sød gut her. Kom herned, Uffe Holm! Kom ned og vær en mand! Velkommen tilbage til Vinter Wipeout. Jeg hedder Uffe Holm. Ved min side sidder min au pair-pige, Martin Wels. Tak for det, chef. Vi skal i gang med 5. deltager. Han kalder sig selv Fresco. Han har tatoveret en pingvin på ballen. Ja, selvfølgelig har han det. Og så dyrker han parkour. Og han er rapper. Når Fresco han rimer, så er det folk, som der griner. Jeg ved det godt, for Fresco han er nede med pingviner. Hvorfor det? Fordi det er mig, som der sviner. Når folk de kommer på banen, ved jeg ikke, hvad det ligner. Jeg ved godt, at det er mig, der vil bytte. Tag alle de samtlige deltagere ind i en knaldhytte. Men jeg ved, jeg har den bedste hjerne. Jeg er den største stjerne fra knaldhytte til knaldperl. Sådan, mand! Fedt. Sådan der, og så har vi altså fået DJ Fresco i gang her. Eller MC Fresco, hvor man skal kalde ham. Ja, det er nok MC, ikke? Han klarer det meget godt, Fresco. MC Regnbueis. Og en ordentlig jump. Ja, det ser fint ud her. Pas nu på, kammerat. Ja, det var så... det til gengæld godt redde det der. Gode armmuskler. Det er godt, min dreng. Kan Fresco gå hen og blive vores bud i Wipeout-finalen, måske? Det ser i hvert fald ud. Han skal se at få noget tid på der. Og nu har jeg jo lavet så meget om de knaldhytter der, man har så lige glemt, at der faktisk var en dør i knaldhytten. En syg knockout, vi får der. Fresco til tælling. Hurtigt op igen. MC Gule hovedet. Det kører ikke fra ham. Det ser faktisk direkte dumt ud nu, det er jeg ked af at sige. Han gik fra at være en rigtig cool MC til bare at være en tosse. Ej, jeg synes Fresco, vi må give ham lidt kredit stadigvæk. Ja, det... Lad os se, hvordan han klarer det på bolden. Prøv at lave en Du skal fremad, men du skal ikke hoppe op i luften. Det er lidt sjovt, som Fresco næsten rimer på fiasko. Sådan der, så flyver han også lidt bedre, kan du se. Ja. Så kører han også ligesom Michael Johnson armbånd der på albuen. Tror du det? Ja, det er det. Er det Bjørnsson, der har gjort den populær? Jeg ved ikke. Jeg tror, det har et samarbejde med noget musik, har jeg hørt. Wey! Han kaster sig for livet her. Pas nu på, Fresco. Så. Ej, så smelter Fresco i. Ja, det gør det altså. Det må man sige. Det er jo der røg Københavnsdag. Ja. Lad os se, hvad tid Fresco kommer op på Morten i. Ja, tak, mand! Og det vil sige 3 minutter og 5 sekunder. Det er rigtig godt af en mand, der ikke aner, hvad han laver. Kom herned, Uffe Holm! Kom ned og vær en mand! Det er da dejligt tilbud, han kommer med. Ja, der må man sige. Nu er jeg så mest til kvinder, og så er jeg også gift. Men det var da måske noget for dig. Ja, nu er jeg jo også mest til kvinder og gift. Men vi kan lige høre, hvordan... Om han er tilfreds. Ja, det er præcis. Ja. Jamen, Uffe, alt de patter giver ingen latter og bliver kun platter og platter, så jeg siger Juke, så siger hun vil have en rapper. Skal jeg lige gå ned bare på min? Nej. Nå, fra MC Jobberstang, der skal vi videre til en anden dame med krudt i, der er virkelig spark ind her. Jeg giver jer MC Farmor. Hej, Marianne. Hej. Skal jeg være bange for dig? Yes. Biker Farmor, hun kan bare køre det her. Hun giver de unge mennesker baghjul. Hvad render du og laver til hverdag? Så arbejder jeg jo som model. Hvor der var jeg lige ved at sige, det hedder bodega. Marianne, hvor kom den fortalelse fra? Jeg kigger jo bare på dig. Og så tænkte du med det samme bordel. Sådan der, og det er vi mange, der har gjort til julefrokost og kigget på Anna Kajsa og sagt,
Bordellet er åben. Men nu skal det handle om bikerfarmor. Og hun tager et styrt allerede yes. her. Og hjelmen er røget af. Er hun okay? Ja, lad os lige tjekke tænderne på bikerfarmor. Det er gebis, det sker ikke noget der. Nå, så kommer vi ind til knaldhytten. Pas du på. Og ja, der bliver serveret en stor fadøl der. Jeg synes, at Sidney lige havde den er røget af. Ja. Det kan ikke så er fint tændt. Og så bliver der lige... Og så kommer han der. Ja, det er billigt numsen der. Det er super. Men man kan jo se på bikerfarmor, at hun er ude at cruise her flere gange nu. Ja, det er hun altså. Får det vind i håret. Der er virkelig fart for enden. Hun kan jo renovere en Honda på et kvarter. Tror du det? Ja, nej. Men hun skal jo hedde et eller andet. Nu ser det træt ud. Har en anelse. Lad os få bikerfarmor ud på kuglerne. Og lad os se, hvordan bikerfarmor hun ser ud lige nu. Hun er ikke helt tilfreds. Det er bikerfarmor. Har været gift 5 gange. 5 gange, siger du? Det er jo lige sådan, at Lisbeth Dahl sidder og ryster på hovedet. Men nu synes jeg, at vi skal se at komme afsted. Sådan der. Ja, hvor sindssygt det tager tid, det her. Det tager lang tid, ja. Men vi får det i hvert fald i mål. Og lige sige, det er ikke asfaltsyn, der er noget i vejen med derhjemme. Det er bare for at spille lidt frem, for det ikke tager alt for lang tid for farmor her. Det er lang tid siden, hun har fået sådan en god rystetur der, tror jeg. Det er også en sjov hun nærmest flyder hen mod trappen her og maver sig op. Og hvad siger tiden til bikerfarmor? 7 minutter og 5 sekunder. Og det er en fornem sidste plads, vi får til Marianne her, som hun også sidder. Ja, det er sejt gået. Respekt til bikerfarmor. Vi skal ned til den næste deltager. Jeg er Zulu-pigen Ida, og jeg vinder det her pis for alle de Zulu-snakke derude. Woohoo! Ida blev kaldt Zulu-pigen, fordi hendes morfar var en lille snas Zulu. Ja. Meget lys Zulu. Ja. Dan! Ida! Sådan der. Så er vi Zulu-krigerne afsted her med en lille klovnederdel. Og der falder hun, men hænger godt der i træet. Ja. En god lille farvet nederdel, vi har på her over Zulu-kriger. Det er faktisk meget godt, det der. Hun rammer midten rimelig hurtigt, og så er det så bare videre i mål. Og den står stille. Det er godt luret. Ja, den vælter nemlig sådan der. Det er ikke så dumt, det her. Nej, så går vejen til knaldhytten. Der skal du passe på med en pige. Kig til venstre, der er en vaskebane. Kig til højre, der er en dørstopper. Det er vel ligesom at indtage et cowboy fort. Hun ser sød ud. Hun smiler, når hun løber. Det er dejligt. Ja, det er rart at se noget glæde her hos deltagerne. Kan ikke se det? Øjnene, de stråler. Hun er så glad. Og hun holder næsten fast med rønnet. Det lignede lige, hun var ved at tage en bold på sig der. Hafsen! Jeg slipper det aldrig. Nej, aldrig nogensinde. Man glider desværre ned. Den er også lige det højere. Ida! Da. Fald i vandet. Ja, lad os få Ida op på den lille scene. Da. Tiden går hen og bliver 3 minutter og 18 sekunder. Tillykke, min pige. Ja, så er det godt. Hold da op. Hvor var det hurtigt, det der? Ja, jeg synes selv det gik meget godt. Det er Zulu-generne, der førte mig videre. Jeg smadrer banen. Han ligner sagen, der har suget det meste af luften ud fra bloppen, som vi har haft på gange. Men inden vi får vores bodybuilder i aktion, skal vi lige se, hvordan det er gået med vores norske og svenske deltagere. Det kan jo være, at de har nogle store bøffer derovre også. Ja. Jeg har ingen hjärna, det er kul for dig. Flot svensk pige. Ja, hun ligner en, der gerne vil have en rapper. Jeg tror altså, det er en mand i dametøj, Uffe. Ej, det siger du ikke. Hvad får dig til at tro det? Fordi han hedder Andreas. Nå, okay. Men det er jo ikke nogen grim mand. Ja, det er det faktisk ikke. Og hvis det skulle være, at man skulle. Jamen, det synes jeg da ikke på nogen måde. Nej. Men der er vi til gengæld en rigtig mand. Det er Eivind. Han er fra Norge. Så skal du headbanges. Det er heavy, mand. Det er virkelig en mand. Du er langt hår, gemasher, sådan. Og så har vi Daniel fra Norge. Masser af fart på. Du sindssyg! En rigtig springmus. Mange små skridt. Der er jo så meget smadret på de drenge der. De er gode, mand. Ja, ved du hvad? Jeg tror faktisk ikke, at det bliver den helt store udfordring at slå dem. Tror du ikke det? Nej. Nå, vi finder ud af det. Nu skal vi finde ud til næste deltager. Han står nede sammen med Anne. Han hedder Thomas, og ham her, han ligner ikke en, der er bange for noget som helst. Er der noget som helst, du frygter overhovedet? Jeg vil sige, at jeg er lidt højdeskræk. Lidt højdeskræk. Hvor højt er højt, for det er højt nok til at være for højt i højden? Det er en
4, 5, 6 meter. Så kan det godt være, at du får lidt problemer derude. Jamen, jeg kigger bare lige ud, så lægger jeg ikke mærke til, hvor langt der er ned. Ja, eller så kan han jo bare tage en flotte hund ned over øjnene. Ja, eller nu ser man, han går hen og bliver bange. Nothing to it, but to do it. Yeah! Kom så søde, lille Thomas. Det ser godt ud. Gal, mand. Der går i søde lille Thomas. Altså. Jeg kan sige, det er 120 kilo på fuld smad på en wipeout-bane. Det er jo ikke, fordi han er som en lille kat. Sagde du fuld smadre? Jeg sagde stille og rolig. Men han ligner ikke en, der går i stykker, vel? Nej, ikke lige med det samme. Men lad os lige se, hvad der sker her. Der er en dør, så er der en mølle. Det er meget nok, at huset overhovedet tør. Det får så meget igen, det er jeg sikker på. Lige der ligner en Torkel Thuring. Jeg tror også, at alderen er ved at være den samme, hvis jeg skal være helt ærlig. Torkel, hvad han vil være 270 eller sådan noget? Nej, han er ikke en dag over 50. Er han ikke det? Nej. Han holder sig godt, Torkel. Nå, hvad gør vi så her? Lille Thomas ude på første bold, boing, anden bold og et andet. Det er ikke overbevisende, det der. Men altså, han skal til at sætte fart op, hvis han skal med her blandt de sidste 4. Meget maligt tempo, han holder sig, Thomas. Han har ikke sådan rigtig travlt. Nej, han har nemlig ikke særlig travlt. Det er nemlig rigtigt, Anne. Og derfor så skal man også sige, kom ud af stedet, du. Ja, så kom der lige den og sover tilråb der. Helt ude af timing. Ja, så kan du komme derned. Og så kan man se, lige hvor mange bøffer man har, så de vippede træstammer, dem kan man ikke rigtig selv bestemme om, vel? Hvad fanden skal ske? Skal han aldrig videre? Sådan der. Så ligger der lige 120 kilo hakket oksekød der. Med en redningsvest på. Sådan, han vælger bare at tage den korte vej, du. Men det er jo ikke verdens bedste tid, men altså... Kom ud af stedet med, dreng. Og derfor får vi Thomas op på den lille scene. 4 minutter og 18 sekunder. Var det dig eller banen, der vandt? Det var nok banen, tror jeg. Og med Thomas i mål, så får vi så afsluttet første heat. Ja, Thomas går desværre ikke videre, men det gør til gengæld Nana, Kasper Bo, Ida og MC Ispind. Og videre fra Sverige er Markus, Øjdin, Andreas og Anna. Og for Norge, der skal vi se Daniel, Eivind, Morlen og Marie. Og nu skal vi så ned til skiliften, hvor de 4 danskere står klar. Kasper Bo, han er god. Tebra V, han er fri. Muller gør den kan, Muller gør den vil. Der skal mere end nogle svensker danskere til. Jeg falder aldrig af, for jeg er den sidste tilbage. Fuck held og lykke. Ønsk mig god fornøjelse. Om lidt så skal de op i skiliften her, og der skal de afgøre, hvilke 2, der går videre. Så det er altså om at hænge godt fast og undgå de forbistrede svingarme. Ja, det er ikke nemt. Det bliver faktisk sværere og sværere, for undervejs både roterer og hæver bommene sig. Og så vælter der også lige lidt sne ind på banen. Ja, med sidste mand tilbage på liften, så er der altså også lige 5.000 kroner i præmie. Og så er vi i gang. Og der kommer sneen. Og der er en svensk Bonnie der på afveje. Ej, og hun ryger i som den første. Det var da lidt ærgerligt. Og hun var så lige ved at sparke MC Emmis i hovedet. Og det er ellers min favorit, hende her med den fine popo. Og der røg svenske Odin også. Det betyder, at Andreas og Markus allerede nu er videre til den sorte piste. Der har vi blemanden Kasper Bo. Og igen en i vandet. Denne gang norske Marlin. Zulu-pigen Ida, hun hopper fint over bommene her. Og så flyver Nana rundt. Den bliver svær at redde, den der. Ej, hun falder i som den første dansker. Så er der 3 danskere tilbage. 2 af dem går videre. Alask, siger det. Kasper Bo, han skal vel også snart have skiftet blæ. Hvorfor siger du hele tiden noget med blæ, Uffe? Det ved jeg ikke. Der ryger danske Ida i, og hun vælger at tage norske Daniel med sig i faldet. Så er vi altså 2 danskere videre nu, og det er Kasper Bo, og så er det MC Ispind. Det blev i hvert fald ikke MC Pindis. A.k.a. Kasper, han røg der. Det er så Kasper Bo, der er tilbage her. Nu skal han altså klare den, så er der 5.000 kroner. Nej! Kasper Bo ryger som den sidste dansker. Det kunne svenske Markus ikke holde til. Så er der kun 2 tilbage. Det er Eivind og Andreas. Og Monique Andreas ryger der. Det gjorde han. Tillykke til Eivind, der nu er 5.000 kroner rigere. Sådan. Ja, det er flot lavet. Hvad fanden siger man? Han aner det heller ikke selv.
Det var altså afslutningen på andet heat, og for Danmark, der blev det Kasper og Fresco. Og videre fra Sverige er Markus og Andreas, og for Norge, Daniel og Eivind. Og ved Anna, hun står klar dernede sammen med de 2 gange Kasper, og de skal altså i gang med en lille battle om nu, hvem der er bedst til altså det. Altså battle på revy og rap, eller hvad? Hvem der vinder Wipeout. Jo, mit navn er Kasper Bo, og jeg er skide god, og nu for ham der rapperen sgu da en på ho. Jeg leverer altid det bedste show. Du får lige bro, men du er ikke up and go. Du står der med din hat og spiller en af de gangsters, men du kan ikke vinde over Fresco, når du går i Pampers. Der kunne jeg godt lide ham igen. Ja. Uffe, kan du prøve at rap reglerne en gang? Jeg kan da prøve. Først skal deltagerne have en sving om i fald med karusellen. Yeah, så er det forbi den drejende platform. Så er smut igennem krumtoppen, pladspilleren, yeah, og så over på den roterende platform. Og så i mål. Altså, det skal du nok lige øve dig lidt på. Og der bliver rappet nede i karusellen. Ja, der er ikke mange sanger, der kan sige, at de optrådte i en karusel i Argentina. Nej, det er et godt publikum, det der. Ja, man bliver altså mere og mere svimmel, og så sidst, så man bare nødt til at kaste op. Kommer helt sikkert hjem til en tom seng, men dem ved jeg ud på druk. Og sådan stoppede MC Penis, kommer valsende ud. Han ligner en, der har været på staden. Og det gør de faktisk alle sammen. Bare lige for en god undskyld, så er danskerne dem med de røde huer, svenskerne har de gule, og nordmændene har de blå. Og Kasper Bo følges godt med svenske Andreas, kan man se. Det ser fint ud. Han har scoret en svensker. Han er faktisk rigtig fint, du. Og pas nu på her med den krumtap her, ikke? Og se nu der! Det er også dumt, det der. Hvordan kan man ikke se den? Ja, han ligner jo sådan en bille, der ligger på ryggen, bare spræller, altså. Der kommer MC Hjemmeis, eller Fresco, som han nu kalder sig selv. Så er der dømt noget parkour på krumtappen. Det ser rigtig fint ud, det der. Han har lige... Tjek lige moonwalken der. Det er også dumt. Og vores revymand Kasper Bo. Det er han lavet det spring, jeg tager chancen. Jeg tror aldrig, jeg har set en lave et salt på krumtappen. Det fandt mig i orden, det der. Og så kører Fresco isen lige en tur mere. Din skæve rapper, mand. Vi skal have Kasper Bo frem med det her. Jeg tror på ham. Sådan, så bliver der hoppet. Hen på pladspilleren. Der små kaninhop på stedet. Og MC Emmis falder i igen. Man kan høre baggrunden. Nej, hvor er det så. Det er altså også så bittert, det der. Jamen, det er så dumt, mand. Så går det godt for Norge her. Han har altså været farlig, ham der. Han har været farlig. Og det er Eivind, der er her. Og han bliver rigtig glad. Og der har vi Kasper Bo. Og der bliver, han ligger helt stille. Og det er en god lille stand. Nej, han hopper i. Farvel, siger Fresco. Lad os så se, hvad Fresco har her i hans. Og det er nogle rigtige drenge. Utrolig glad for capoeira. Ej, hvor er han dårlig, mand. Ej, hvor er han ringe. Og der har vi altså Andreas fra Sverige, sådan der. Ja, der bliver slået en mand med dametøj. Det er så godt, mand. Kom så, Kasper Bo. Nu. Tro på det, tro på det. Nu har du den. Og han er... Det er tjek Fresco, mand. Nu kommer Fresco løbende. Det kommer nu. Sådan der. Der kommer Fresco lige bagefter. Ja! Jo! Du er i wipeout-zonen. Jeg er i wipeout-zonen. Jamen, træk du lidt luft ind, fordi nu kan jeg se, at der kommer Fresco. Hej, kom lidt nærmere. Hej, så kunne du også være her. Jeg tror, jeg er i timeout-zonen. Det er nok det, du er i virkeligheden. Kasper Bo er altså røget direkte i wipeout-zonen. Tillykke til ham. Så har vi vores rapper, der hedder MC Ispind. Han er røget direkte i timeout-zonen. Til gengæld, så skal vi alle sammen en tur i reklamezonen. Hey, hvor du kan, Uffe. Godt gået. Se med om lidt og find ud af, hvem der vinder de 50.000 kroner. Endnu en gang velkommen tilbage til Vinter Wipeout her på Kanal 5. Mit navn det er stadig Uffe Holm. Ved siden af mig, der sidder forfatteren bag kogebogen, Hjort, Martin Vels. Tak for det, Uffe, og jeg vil godt lige sige, at der er mange rigtig fine opskrifter i den bog. Ja. Men nu skal det handle om Wipeout-zonen, finalen. Vi har en fra hvert land, der dyster om den store præmie på 50.000 kroner. Ja. Kommer der en tur, der hedder Dårdyr?
Vi arbejder på det. Sådan der. Videre for Danmark, der har vi Kasper Bo, og for Norge, der har vi Eivind, og for Sverige, der har vi deres fantastiske Andreas. Og Anne, er du klar med Kasper Bo nede ved banen? Ja, jeg er nemlig så klar hernede sammen med Kasper Bo. Hej. Hej Anne, og må jeg påpege, du ser fantastisk ud i aften. Tak og sådan i lige måde. Tak for det. Ej, stop. Ja, der bliver flyttet meget godt med Anne her, må man sige, fra Kaspers side, men det er måske lidt op ad bakke. Ja, det er det nok. Nå, vi skal se vores svenske deltager Andreas, hvordan han er kommet hele vejen til finalen. Sådan der, en mand i dametøj, så bliver det ikke frækkere. Og han er langhåret. Faktisk er både svenskeren og nordmanden i finalen langhåret. Det tak for super fed info, tak. Så ved du det. Kan du fortælle noget om Andreas? Ja, det kan jeg godt. Han elsker at klæde sig ud, og så er han rigtig bange for edderkopper. Så gætter jeg på, at han aldrig klæder sig ud som Spider-Man. Det tror du aldrig. Halleluja! Ja, sådan så det ud tidligere, men nu står Anne altså klar med Andreas. Vi har jo set dig hoppe rundt i sådan noget ballerina-skørt. Hvad laver du til hverdag? Jag dansar hemma i huset. När jag lagar mat och när jag ska sova och ja, det är alltid dans. Regner du med at nå så langt her? Vad sa du? Du er ikke skidegod til dansk, vel? Nej. Der kommer jeg Clara galant! Woo! Og sådan der, så får vi Andreas afsted. Lad os se lige den her landing ud. Der er altså meget godt svippe den der. Lige ned i en masse balsam. Værsgo. Op på helvedestrapperne. Sådan der, 16 sekunder efter, da han på vej. Og han har altså rigtig god balance, som vi har set tidligere i dag. Ja, sådan en lille dansesmølf der. Han kan jo stå på et ben, mens han tisser. Der er rigtig god balance i sådan en der. Pas nu på. Hold nu fast. Ja. Og nu gælder det bare om at komme videre, du. Der kommer det ikke op. Så, pas nu. Det er stadig, vi kan grine af. Ja, det er altså også sjovt. Det er godt lige en svensker, der klarer sig dårligt, ikke? Med langt hår. Det er sagt mig humor. Så kan de lære det, du. Jamen, så må du bare starte forfra. Nu har du også brugt et minut. Og fået lidt skæg på hagen. Lidt julemandskostyme. Kunne ikke danse lidt her på trapperne, tror jeg? Vildt med trappedans. Men igen, altså, læg mærke til, hvordan alting foregår forholdsvis elegant. Ja. Jamen, det er der ikke tvivl om. Allerede oppe på toppen der, ikke? Der. Mr. Fritz glider. Et stykke våd svensk trans. Til gengæld så er han... nu må han svømme direkte hen til Thors hammer. Ja. Sådan er reglerne nemlig. 3 stykker hammer, der skal passeres. En for hvert land. Det ville jo være dejligt lige at få ham blæst ud af en af dem. Så tiden kan blive dejligt nemt for os danskere. Han ser træt ud. Igen meget afslappet, elegant holdning. Sådan. Ja, klar til der. Pas du på, det er isylende. Du skal... Det var... Og det er Jørgen! Der brugte han altså ikke hovedet. Det gjorde han altså ikke. Jeg vil sige, hvis Kasper Buch kan slå ham her, så er det rigtig dårligt. Ja, så er det ved at være skidt kanel, ikke? Lad os prøve en gang at få ham ud på issylen igen, som vi jo har kåret til Wipeouts historiens nemmeste forhindring. Var det ikke den sværeste? Ja, den nemmeste. Det er også rigtigt. Rolig. Tager en genvej der. Så kan det godt være lidt bud. Nej, jeg skulle sige, så kan det godt være til lidt bud på meget god. Den har folk virkelig haft svært ved. Det er den, vi kalder for isknuseren. Ja. Og det er jo altså dig, der har gennemskuet teknikken i den, Uffe. Måske du lige kan forklare den? Jamen hop når den er nede og hop videre. Altså, se. Nu hopper du, kammerat, ikke? Ja. Så skal du holde fast, ikke? Ja, du forklarede det ikke helt, som jeg havde håbet på. Man skal altså hoppe op på isknuseren højst oppe, og igen hoppe over på nummer 2. Når den er lavest nede. Nej. Du har fuldstændig misforstået. Jo. Du skal tage den på vej op der, og også bare holde fast. Ja, og så skal du hoppe nu op på den anden. Ja, sådan der, ikke? Og så skal du hoppe af der. Og så skal du trykke på knappen. Og så hedder den præcis 3 minutter og 28 sekunder til Andreas. Tillykke! Og for en langhåret svensker, der skal vi til en langhåret nordmand. Han hedder Eivind, og lad os lige se, hvordan han har klaret det i dag. Ja, der bliver headbanget her af norske Eivind. Han er jo altså vant til at slå sit hoved ind i ting, kan man se. Der er fuld snart på ham her. Han er hård. De der bukser, dem gad jeg altså godt at have. Det er godt forstå. Til når jeg skal male. Det er altså lidt old school, det der rock'n'roll look. Ja, det må man sige. Pretty Mess og Inge, de vil gerne have deres look tilbage. Eivind, han har helt klart været den bedste nordmand i dag. Men her, der bliver han altså kun 2'er, måske 3'er, fordi vi vinder i dag. Ja, nu gælder det Eivind, som Anne står klar med nede på banen. Hej. Hej. Og du hedder? Eivind. Hvad laver du?
Hvad siger han? Når du klipper får? Ja, det er det jeg gør. Hvor hurtigt kan du klippe et får? 37 sekunder. Hele fåret? Hele fåret. Stort får, lille får? Stor får. Rock on, guys! Sådan der, så har vi altså fået god stil allerede her. Ja, det må man sige. Rock on, guys. Og så tager han et perfekt hovedspring. 37 sekunder kan han klippe et får. Nu skal vi bare have til at bruge 10 gange så meget mere tid på at klare den her wiperbane. Jeg skal lige høre, du sagde 37 sekunder kunne han bruge på at klippe. Klippe. Kig på det der. Nu går det stærkt. Prøv at se det. Danser som en sommerfugl. Stikker som en myg. Og falder som en kartofler. Ja. Og vi snakker altså om en mand, der ryger 40 cigaretter om dagen, og aldrig nogensinde i sit liv har dyrket motion. Det er simpelthen Norges svar på dronning Margrethe, vi har her. Bare lidt yngre. Men ser lidt ældre ud, faktisk. Nej, det var ikke pænt sagt, Uffe. Okay. Det er sandt. Nej, men altså, så må han jo svømme i. Ja, det er morgen efter 2 forsøg. Og så lad os lige se nogle dejlige billeder af en forklipper, der lander på ryggen. Og får Thors hammer lige i smasken. Han er gelente, udspekuleret, venter på broen over tidssylene. Og det gør han lidt for... Sådan der, det er en god timing. 2 minutter og 22 sekunder. Nå, men så skal han bare se at komme afsted nu, så kan han sagtens vinde. Altså, det går næsten for hurtigt det her, Martin. Kunne han ikke lige stoppe op og lige tage en smøg? Og lige nu kunne man faktisk godt bruge en smøgpause. Det ser faktisk alt for nemt ud for vores forklipper her. Nu må han gerne begynde at falde lige, fordi at Kasper Bo skal også lige. Og det sker der. Hvad er det, han ikke forstår, mand? Sådan der. Og så får du benet op over den også, så hopper du. Og så klar til at hoppe lige nu. Præcis. Sådan der. Og det bliver... Sådan der. Det bliver den bedste tid til videre. 3 minutter og 19 sekunder. Hold da op. Ja, så har vi kun én deltager tilbage, og det er selvfølgelig fra Danmark. Revyskuespilleren Kasper Bo. Ja, og har du sagt revy, så bliver du også nødt til at sige popcorn. Ja, nu bliver det spændende. Det bliver så spændende, man skal bare popcorn, så det skal vi have. Husk derhjemme, hvis han skal klare den her, så skal han altså under den tid, der 3 minutter og 19 sekunder, så vinder han 50.000 kroner. Lad os se en gang, hvordan Kasper Bo han er kommet til finalen. Kasper Bo, han er god. Og her kan vi se ham falde rundt, og der har virkelig været fart på Kasper Bo i dag. Det må man sige. Mask lige ind i bolden. Han er ikke bange, altså prøv at se der. Tjek den der. Den har vi aldrig nogensinde set før. Aldrig nogensinde. I Vinter Wipeouts historie. Det er så ikke set en mand med blæ på, tror jeg. Nej, det er så også en ny en. Det har du ret i. Og det er der, hvor han er glad. Ja. Whoopsen, der kommer han i. Kasper Bo hænger! Smuk, der ser man lige MC Fresco der. Så kan vi altså ikke trække meget længere. Kasper Bo, han står sammen med Anne nu. Klar til lige interview. Lad os lige høre, om han selv tror, at han vinder. Du er jo en klar favorit, det ved vi jo godt, ikke? Det selvfølgelig er det, men hold op, hvor har de overrasket mig. De er jo et eller andet sted, både i semifinalen og på skiliften, er de jo ind før mig begge to. Så vi laver lige om i rokaden, og så går jeg selvfølgelig ind på førstepladsen, ikke? Det bliver så spændende det her. Det er faktisk en gyser. Kan I ikke komme og sende nogle popcorn herned, eller cola og popcorn? Popcorn. Ja, det kan vel egentlig godt, kan du ikke det? Og hun kan få din, ikke? Jamen, den sender vi ned. Gider du sætte den her ned til den dejlige værtinde? Tak for det. De er på vej. Så kører vi den hjem, Danmark! Sådan der, Lars Johansen. Tequila! Prøv at se der. Får jeg de der popcorn, så? Jamen, der mangler ikke noget her. Selvfølgelig er der kommet popcorn, og nu har vi altså bare... Han skal faktisk til at skynde sig lidt, for det er allerede gået et halvt minut. Ja, hvordan kan det ske? Jamen, han svømmer måske ikke så hurtigt, som han råber tequila. Nej. Sådan der, ja. Rolig. Jamen, det er godt at få trukket vejret helt ned i lungerne. Kom nu, ikke snak, bare videre med dreng. Nej, han er meget hurtig indtil videre, han er godt. Jo, det er rigtigt, Anne. Nej, hvor er det skynd dig op, anden tur. Skynd dig. Tiden, vi skal løje med det er 3 minutter og 19 sekunder. Det er den, han skal slå. Og der er masser af tid nu, så det er bare med at komme afsted, min ven. Ja. Kom nu. Videre. Ja, det er fint. Gør det for Danmark. Gør det for mig. Tænk på den store karriere, du har i vente, hvis du vinder Wipeouts. 50.000 kroner. Du kan købe dig til alt i mediebranchen. Du kan blive en ny Amalie. Det behøver du ikke engang 50.000 for. Pas nu på. Kom nu. Pas nu på. Hæng fast. Tiden flyver afsted på de helvedes trapper. Det er de bliver hængende. Nej. Og han lander da det mindste lige foran Thors hammer. Men hvorfor bruge så meget tid på det? Men jeg vil alligevel falde. Sådan der. Det var til gengæld godt. Rigtig smart.
Altså, hvis han ikke falder i med en gang nu, så kan han faktisk nå at vinde det her. Det er rigtigt. Han har 1 minut og 10 sekunder endnu. Det er det. Og det kan altså godt lade sig gøre. Kom så, Danmark. Så er det nu, vi skal have en dansker til at vinde det her. Pas nu på de issyl der. Sådan der, kom rolig. Så, Kasper Bo. Altså, nu skal det gå stærkt, for nu er der under 1 minut. Nu er der ikke tid til at fejle. Nej, ikke tid til at fejle, blev der sagt. Kom nu, Kasper, for pokker det også. Det er altså, godt, hvis han ikke falder i mere nu, så vinder Ja. Hvorfor skal du sende en revysanger til at gøre en voksen mands job? Op og stå! Men det er jo dumt. Men hvorfor? Så giver jeg det en omgang. Hvorfor bruge tid på det der? Nu er det bare dumt. Nu går der jo totalt her, der brænder. Nu er det bare dumt. Nu kan han ikke vinde. Velkommen til Cirkusrevyen. Den er det er jo tabt. nok ovenikøbet i Lolland Falster. 11, 12, 13, 14, 15. Så er det da næsten lige meget, hva'? Ja. Godt, det var ikke pas godt. lige på alle de gode popcorn, Anne. Jamen, Jeg er fuldstændig i chok. Ja, nu er det jo lige meget. Vi sidder klar med popcorn og det hele, og så sker det her. Hvad er det, han ikke forstår ved det der? Altså, få nu den fod foran den anden, så er du klar til at hoppe. Ej, hvor er det das. Jeg har da aldrig set noget lignende. Det er en hel aftens forestilling, den her. Det er maratonaften, det her. Sådan, så kravler vi lige op igen. Nu kan det da ikke gå galt. Nej, en stensikker flot. Tredjeplads. Men altså, nu er det jo helt åndssvagt. Ja. Kom nu. Nej, hvor er det spændende. Ja, 4 minutter og 3 sekunder. Og han er glad alligevel, og det er også fedt bare at have gennemført. Det bliver desværre ikke til nogen dansk sejr i dag. Men han blev nummer 3. Sådan kan det gå. Ja, jeg vil han stå sammen med Anne nu. Lad os lige høre, hvad Kasper Bo har at sige til det hele. Er du en værdig træer? Ja, det er jeg sgu, men jeg vil jo gerne se mig stå på førstepladsen. Men når det nu ikke kan være det, så har jeg haft en skide god oplevelse her på Wipeout, ikke? Og det er også det, der gælder. Og du har stadigvæk et smil på læben, kan jeg se. Det har jeg. Lidt endnu. Kan du bruge en krammer i stedet for så? Hvis du vil, kramme en våd mand, der er lidt ked af det. Og med de her dejlige krammebilleder nede fra Argentina med vores danske deltagere og Anne Kaiser, så er det slut for den her omgang af Vinter Wipeout. Tusind tak, fordi I kiggede med. Vi ses en anden gang. Altså, jeg skal jo også sige, vi ses. Ja, så sig det. Vi ses. Vi ses. Vi ses. Hej. Hej, vi ses. Ja, nu kender det. Vi ses.